Her på Vestermarkskolen mener vi, at vi skal møde det enkelte barn som en hel institution. Vi skal rundt omkring det enkelte barn på både de kognitive, de sociale, de personlige og de kreative færdigheder. Det er ikke nok at satse på, at de får lært at stave og læse osv., så de kan klare sig i de nationale test. Det skal de selvfølgelig lære, men der er også en hel masse andre ting, der spiller ind på, om man kommer til at kunne klare sig som barn og menneske længere fremme. Så synger vi sammen. Det er sådan en hyggelig måde at starte dagen på. Det synes jeg er rigtig dejligt, at vi har morgensang om morgenen. Jeg føler, at vi når omkring hele barnet. Jeg føler, at vi når alt det faglige, vi skal, men også alt det sociale og det dannelsesmæssige, som også er vores opgave. Det synes jeg, at vi bedre kan nå, fordi at vi har pædagogerne med indover i undervisningen som lærer. Og at vi lærer, vi også er med i SFO'en. Det giver noget den anden vej igen. 2 af siderne er lige lange, det er rigtigt. Og hvad mere? Når en lærer står og underviser ved tavlen, så foregår der jo bare rigtig mange ting rundt omkring i klassen, som man ikke lige får øje på, hvis man er alene. Og ved at man så nogle gange er på sidelinjen og er observerende, så får man øje på nogle af de der ting, der foregår der. Det er ikke bare sådan noget, hvor man skal sidde på en stol hele dagen lang. Nogle gange så laver vi nogle aktiviteter, og det er det, jeg synes, der er rigtig godt ved Vestermarkskolen. At vi ikke bare sidder på vores flade numse på stolen hele dagen. Hvad giver det? -5. I prøver, altså hjælper jeg. Der står ikke nogen eksamen henne i slutningen af de går her. Det tror jeg betyder noget for, hvordan tingene bliver gået af. Hun skal vende med næsen mod de positive tal. Det betyder ikke, at vi ikke synes, at fagligheden er vigtig, for det synes vi i allerhøjeste grad. Jeg har været glad for den her skoleform her. Jeg har haft 3 piger, som har gået heroppe, og de har i hvert fald været glade også og har lært det, de skulle lære. Jeg tror, at de fleste forældre har det rigtig godt. De giver det udtryk for, at de er glade for den måde, vi samarbejder på. Også hvis man har en klasse, som der er meget arbejde med, så er der mange forældrene, som synes, at det er et godt stykke arbejde, når man sådan supplerer hinanden. Når de kommer og henter deres børn i SFO'en om eftermiddagen, så er det jo voksne, som har haft med dem at gøre i skoledelen, og som rent faktisk, hvis der er behov, kan give en tilbagemelding på, hvordan dagen har været for deres børn. Super! Så finder vi din madkasse og din taske. Jeg synes, det her er en god skoleform, og den vil jeg gerne værne om, hvis jeg har mulighed for det. Det er vigtigt, at børn og voksne oplever os som en institution, og at man, når man har gået i skole her, kan kigge tilbage på et sted, hvor de vidste, hvem man var, uanset om det var fra den fritidsordningsdelen af skolen, eller det var fra lærerdelen.